Det er så der, du skal komme ind. Okay. 2, 3, 4, bum. Bum. Kan du ikke tælle? Jo, Troels, jeg godt tælle. Jeg kan slet ikke stå inden for det her. Hvad mener du? Det lyder fuldstændig, som det plejer, Troels. Ja, og det er det, der er problemet. Altså, fordi vi laver et nyt album, og vi skal forny os. Der tabte du mig altså fuldstændig. Det er ked af, Troels. Jamen, hvordan vil du gerne have, at den nye plade skal lyde? Det synes jeg er lidt åndssvagt. Jeg vil gerne have, at den lyder helt vildt fedt. Okay, så synes jeg, at du skal skrive nogle numre, som lyder helt vildt fedt. Troels, lad os nu gøre, som vi plejer. Du skriver de fede sange. Jeg går op og synger. Altså, der er noget, som jeg har tænkt over rigtig længe, og som jeg gerne vil sige til dig. Ja, nu siger jeg det bare, som jeg har det. Jeg har brug for noget tid. Så tag 10 minutter, Troels, altså. Altså, jeg kan ikke fortsætte sådan her. Jeg bliver sindssyg. Det er mig, der laver det hele. Du laver ingenting. Jeg skriver sange. Du gider ikke engang komme ned og synge dem. Når du kommer, så kan du ikke tælle. Okay, nu ved jeg godt, hvad det er. Jeg kan ikke gøre for, at der ikke er batteri i det her æg. Det er et analog instrument. Forstår du det? Instrument. Og der er ikke nogen batterier i. Altså. Jeg kan ikke høre, hvad du siger! Nej, undskyld, jeg glemte at trykke på knappen. Jeg kan ikke mere. Det er min plade. Jeg har skrevet det hele. Så vil jeg hellere lave en soloplade. Forstår du det? Jeg kan ikke fortsætte sådan her. Jeg skriver en sang, Troels! Hvad så? Hvad er der galt? Troels, jeg har mig til at skrive en sang. Det er ikke sådan,